Lortet zombie. Jeg fik den. Nice shit. Lav lige den her. Don't you fucking dare. Kom. Med ben, Det eller er så så flytter. fristende lige at have trykket der. Det håber jeg, du ved. Det betyder meget for mig, at du gjorde det. Jamen jeg tænkte, altså... Så sidder jeg bare herom bag i. Hvorfor sidder der en zombie deroppe? Det er Hej. mig. Fuck, du grim, mand. Tak. Okay, autovogn. Eject. Jeg tog på automover på. Hvad sker der? Op i luften. Hold Jo, jeg ned. prøver. Og Sådan. opad, og så bare opad. Den begynder at flyve bagud. Stille og roligt, Kasper. Ja, jeg fandt ud af, hvad der var galt. Og så slår du bare det der pis fra. Og tager lige et gear op. Jeg har tænkt tænkt- lige skal højere op. Jeg har ikke noget marker sat til for. Det har jeg. Ja, du skal se nord. Vi skal mod nordøst. Nej, vi skal sgu da. Jo. Ikke hvis vi skal op til northeast. Jo. Jeg flyver den her op. Så skal vi mod nordvest, hvis der er noget. Skal vi tage propel, eller det andet, eller skal vi tage sådan en her? Tag lige det der gear op. Jeg tror lige ud. Kan du sige landing gear op? Jeg er i gang. Irriterende. Jeg ramte det- det. Nej, Jeg ejecter. ja, det gør jeg også. Hvis der er 3, er der 3? Nej, jeg blev en conch. How the fuck? Det er du. Du er nu Jeg slået blev her en conscious. i luften. Jeg tror, du ramte mig med de propeller. Men jeg tror, jeg overlever. Hvor mange er der? Der er kun en. Og andre, de er nok inde i hangaren. Det kan godt være. Jeg skal bare bruge en propel. Nej, nu en propel er lige. Jeg hader drenge og ting. Hvad skal du? Hvornår skal du af hjem? Nu. Kan man lave et backflip med sådan en her? Det kan du godt. Nej, jeg må ikke lande på tankstationen. Kasper. Nej, jeg er overlevet. Kan jeg spørge? Ja. Shit. Altså, Fuck. du var fandme også på lige der. Der er ikke nogen lille bøl i hvert fald. For satan. Kan jeg spørge? Ja. Ikke for at være sjov eller noget, men det der var faktisk en af dine bedste landinger indtil videre. Ha. Jeg anmoder om lidt om tilladelse til at flyve eller andet pis. Det i hvert fald. Har du så? Men jeg vil nødt til, om der er den der anden helikopter herovre. Der er den, så jeg er på vej over imod den. Og hvor skal vi så flyve hen? Jamen, jeg tjekker lige hangarerne hurtigt. Der er noget der. Hvad med den her Black Hawk? Hvor var den hen? Var det hernede? Ja, det kan godt være, den er forsvundet. Ja, det er tvæk. Så er der på forvordet, at nummerne er bare det sidste. Kan I høre mig? Ja. Nej. Okay. Kan I høre mig? Det var ikke. Kan I stadig høre mig? Nej. Men kan I stadig høre mig herovre? Seriøst? Ja. Okay, var det fordi, jeg har arbejdet så knap? Nej. Der er ikke nogen lille Black Hawk. Ting, hvor der er bing bang. Hvorfor lader det her piece of shit flyve? Jeg kan ikke se nogen Black Hawk. Så må jeg jo bare tjekke, om der er noget her. Ellers så må jeg flyve med Men anden. hvorfor lettede det ikke? Skal du Hvad bare er have, lift? du skal have den op til, hvad var det, 46 eller sådan noget, så begynder den her.
Ja, men den kan kun komme op på sådan 37. Du skal let røven lidt. Ja, jeg kan holde dobbelt nede, eller hvad? Ikke nede, men... Du skal i hvert fald lige have røven lidt op. Prøv, men hold op. Jeg begynder at sætte serveren der nu. Jo. Hey der, held. Hvad laver du? Den er en lille bød. Hvad er lift? Nej, det var en lille bød. 5 grader. Hvad? Var det ikke lige en, der sagde, hvorfor græder du? En eller lille pige eller sådan noget. Jamen, prøv at høre. Tak for det. Og god det. Hallo? Anne, hvordan får jeg det her fly til lidt? Skal jeg prøve dig, vil du? Jeg vil gerne gøre det. Anne, Ja? hvordan får jeg det til lidt? Du holder W nede, indtil den kommer op på en 40-50 km i timen, og så giver du slet Det på gør, W. det gør den ikke. Nu holder jeg W nede, og den kører kun 25. Fordi den kommer ikke hurtigere end det her. Den password, jeg sætter på, virker ikke. What the heck? Men kan du lige hjælpe lidt? Den kommer ikke hurtigere end det her. Hold W nede. Det gør jeg fandme. Hold Q og W nede. Du må ikke holde S nede. Gør jeg. Den er kun på 38. Og det er nok. Okay, nu stiger den lidt. Højre. Der skal en lille bød er herude. off. Der er en lille bød herude i skoven. Hey Jan, er det ikke noget med, der er sådan en af de der oppe på toppen af bakken heroppe? Det kan jeg ikke huske, men jeg flyver imod, når du er nu for at finde en kamel. Det gør jeg også. Så det er Nu virker det. Hvem kommer først? Skal jeg finde ud af, at jeg sætter propperen på, og så burde vi være klar. Vi skal også prøve det der Guess Who på et tidspunkt. Hvad? Gæt hvem? Hvad? Det er et game mode i Garry's Mod. Jeg har så godt vandet at spille det. Hvad var det? Siger du? Guess Who? Gæt hvem? Der er et unknown aircraft et eller andet sted. Kasper Hansen og CSS nu, ikke? Nej. Kan du ikke sætte til at hente? Jeg har fundet den. Fordi det bliver de server, jeg smider på. Jeg vil sige, gør bare lige... Jeg har fundet den helikopter der. Men Okay, men serveren virker. Jeg vil gerne bare ind der til test, om I kan join den lige hurtigt. Kan du flash? Hvis han gider. Vi er i gang med noget. I spiller fucking... I spiller Skal jeg join? Ja, men vi er stadig i gang med et Skal jeg join, spørger jeg om. Ja, hvis du lige vil. Vi får for os. Ja, Fed. Det mener jeg tjener i time. hvad får du der i dit men det var ikke noget. 130. Ja, dem må der bliver så underbetalt, om der arbejder også. Hvad? Dem må også, de bliver så underbetalt. De får 110 Kasper, timer. slap af. Skal vi finde ud af, hvor Jeg skød dig Og ikke. så får vi en 5 ekstra, når vi passerer kl. 8. det kan vi sgu ikke. Jeg dør lige min, ikke også? Du lige Så tåle jeg mig får ikke en at venner. femmer Kun det ekstra. kan jeg. I timen, hvis der er møder op kl. 8 eller hvad? Nej, det er fordi, det er så sent timer. Nå. Rigtig skal jeg have det, men jeg har sagt ja til ikke få det, fordi jeg får gratis mad drikke. Vi må Kun få, det kan med stå på. vi må få en cola og resten af udvask, som er bedst. Ja. Så hvordan, og så skal vi betale for resten, eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke spurgt. Jeg fik ikke engang en cola, det var jeg drak bare vand. Jeg kan ikke gå ind. Kan du invitere mig, eller kan du... Find en multiplayer spil. Nej, det skal jeg ikke. Jeg kommer ind fra en ankel, jeg Den tror trækker jeg, lidt den mod, står lidt mod vest, så jeg kan komme ind fra en... Så jeg kan få lange Du skal skud. jo ikke lande, du skal jo bare blive det der fly der. Ja, det er kun Ja, os, men der, sådan, så hvis der er nogen, så kan jeg få lange skud på. Pas det er kun os, der skal de der. Hvad er det for noget for fedt, ikke? Det er sgu ikke.
Prøv at skrive connect, og så slash det der i din konsol. Der skal jo SDC, hvordan er man skriver det. Jeg så ikke noget kontrol fremme i mit spil. Eller Kan du konsol. ikke bare trykke på sådan dem på... Nej, det er noget, han lige skal gå ind i indstillinger, ikke til det. Der er 2 Camiller hernede, og en Huey. Hvordan kan... der er noget. En indstillinger på Garry's Mod. Mhm. Egenskaber, ikke op? Kan jeg ikke huske, hvor det er. Det ligger der bare et eller andet sted. Det tager rettet. Er der ikke en karamel derhenne et eller andet sted? Jo, der er 2. Okay. Og en cargo. Altså, vi burde fandme næsten tage hvad det hedder, en Huey. Den er altså Du sprang virkelig på god. begge dine kejl. Jeg skød den ene. Jeg tager en cargo igen. Hvad fanden er der galt her? Den er også hurtigere, og den drejer bedre. Det har jeg nok behov for. Prøv lige at vise dig søren. Hvordan er det nu, jeg skal lande dem? Eller lette dem? Pis! Jeg crashede. Kom, jeg Jeg tror måske, der med den der aircon password der. Din hold, den har været rød, lige siden du byggede på mig. Nå, for helvede. Jeg så ikke, jeg ramte. Han slap af med dit tastatur. Hvem vil med til Roskilde? Det er ikke mig, det der. Det er mig. Pas godt. Hvis du betaler. Jeg siger Roskilde. Jesper. Kan du ikke komme og hente mig i, hvad det hedder, Beresina? Jo, det kan jeg godt. Kan du ikke få Nina til at betale? Nej. Bare hun tager med. Hvor skulle jeg? Fordi så har du nogen, du Det kunne faktisk være hyggeligt, hvis vi alle sammen tog i biffen. Ja, med mig. Nej, det kunne være hyggeligt, ellers at du til Roskilde. Sådan var det. Jeg gider ikke, måske. Okay, For hvordan er det Roskilde. letter den her? Det kunne være hyggeligt, at alle sammen tog i biffen, hvor jeg var med. Den behøver du ikke gøre noget, den letter af sig selv. Skal vi have Bertram med i biffen, drenge? Jeg henter ham ikke. Jo, hvis I kan skaffe mig en bil, jeg kan hente ham i, så okay. Der var motorcykel. Nej. Jeg tror måske, det er det måske. Nej. Jo, så han er i Blåvand, kan jeg godt. Okay, næste gang vi er blåvand, så. Det er jo ligesom Motter og fatter. Nu kommer drengene. Hvornår må jeg begynde at røre ved den? Med opad og sådan noget? Hvor hurtigt kører du? Er det også livet? 130. Må du gerne. Det er smart med cargo den letter sig selv. Browser et eller andet sted. Jeg husker første gang Christian han skulle lette af cargo Ind i spillet. På en af indstillinger, der er. Ikke prøver han selv at få den op. Gå ind under server. Jeg flyver mod Elektroen. Find multiplayer. Nej, Ja. der kom til Beresina, Ja. der er. Det kunne blive hen. Så står der find forældet browser, eller forældet browser i venstre side. Jeg har sgu ikke lande det her lort. Så vender der venner derunder, og så ser du, du kan sende på Jeg kan ikke lande det her lort. Jeg er stadig hentet, og selvom jeg ikke kan lande. Han kan slå. Ja, der er noget der. Der er sgu da et stort airplane der. Køren. Sådan har jeg ikke Kørende, fået. not plan. Eller er det en mission? Hvad siger den, siger du? Den siger bare, Søren er not responding. Serveren responding. Det var sådan. Okay. Det var, hvad den siger. Den siger bare, serveren er ikke responding. Ja, det er jeg. Den står bare, den fucking kører. Hvad er forskellen på 2000 RPM og 4000 RPM? Det er med 2000, så skriver du 2000 rounds per minute. Med 4000, skriver du 4000 rounds per minute. 4000, der kan du lige dobbelt så hurtigt. Hvad snakker jeg om? Det er Round per minute. Jamen inden for hvad? Inden for fly. Så det er 2000 RPM og 4000 RPM, så lad os se lidt tydeligt, at der var der. Det er hvad jeg gjorde. Det kan være det mere på forhold, så kan virke jo, fordi det er det rigtige. Hvad? Jeg dør. Det er jo Hvad gamer, laver det er på. Jeg begyndte, du ved, man skal køre sin mus. Jeg kørte min mus opad for at bevæge foran opad, så kørte du nedad. Bertram, Blondhan. hvorfor er du ikke klar? Jeg vidste sgu ikke, du kunne komme. Skal du høre mig?
Nej, Kasper bare lige spawn i Barsino. Ja, det gør jeg. Jeg fylder lige min backpack med flot bags og sådan noget. Nå. Det Ellers er snart flere cargofly, vi Ja, kan den bruge. kommer. Jeg ved, der er ikke cargofly med deroppe. Jeg skulle godt se, hvad jeg gjorde forkert der. Ja, men jeg så også en karamel, der er flot herfra. Okay. Jeg fandt ud af, hvad jeg gjorde forkert. Jeg kom til at skulle 16 i stedet for 15. Lad så. Hvad så? Jeg tror, Lasse, du. Jeg skal I fandme ikke mere. Hvor er I henne? Over ved Doc. Nå, der. Over ved Digen. Hvad så? Det er mere og mere struggle. Nå, jeg skulle heller gerne have sat mig til, hvad nu han betalte nogle penge. Server group assigned. Jeg skulle bande bare som mand. Eller das. Nu skal jeg bruge Lasse igen til et projekt. Det var faktisk fucking hyggeligt, dengang mig og Ann, vi sad og spillede zombies. Vi sad bare stenet max. Jeg kan godt være med, men you gotta work when you gotta work. Jeg vil jo gerne være Christian, med, du men ved jeg godt, har den ikke spillet. der, du kender godt dingoen, ikke? Jo. Kasper, Den, ja. Den fik Bassen, prøv at kigge på mig. Bassen, prøv at kigge på mig. Jeg skal bruge en eller anden til at joine server for at finde ud af, om det virker. du klammer. Vil du bare sige det? Lasse? Og så havde jeg også en opgraderet gruppen. Det prøver jeg gerne, Christian. Ja, jeg har fundet ud af, hvad jeg har gjort før, så nu tror jeg godt, du kan gøre det. Nej, vi skal. Prøv lige Steve. Du skal lige på at refresh server næsten nok. Hvis det ikke virker, så skal jeg lige prøve en anden start op. Skal du gøre det? Nej. Skal du det samme? Ja, jeg kan også. Jeg skal også prøve at vente, jeg prøver lige at lukke den ned, og så helt ned, og så prøve at gå ind. Nå, jeg ved ikke, hvad der er galt. Jeg skal bruge den der. Nå, hvor skal vi ind? Ja, er du godt klar over, hvor grim du er? Hvad snakker du om? Du har briller og mega misformet. Altså, det er ikke sjovt at være pilot, når at dem, der sidder ved siden af, bare sidder og stiger ind. Jeg troede ikke, man kunne Prøv blive at- pilot, hvis man brugte briller. Det siger det samme. Ja, men jeg er lige ved at starte serveren og åbne den anden CMD op. Hvad er jeg lige prøve at søge på? Ja, der er et skilt. Der er Ann, tre af du flyver skævt, Ann. Af en eller anden grund, så kunne jeg ikke lige få de der ting, der er i siden til det. Ann. Prøv at se, om du kan noget, Lasse. Der er træer. Ja, jeg har set. Jeg tror bare, det er der. Der er en lygtepæl, der er en lygtepæl. Har den samme IP? Så det er fandme kun lige der. Hvad joiner du? Hvordan joiner du, siger du? Den er fordi, det kommer med 3 forskellige op her med mig. Under venner? Ja, under venner. Kan du Stop, kan, det er samme med alle 3. prøv bare lige at join med invitationen der. Hvis du kan det, det drejer mig. Så det kan jeg ikke. Søvn reagerer ikke, så hop bare. Nu er det game up, du så spiller, ikke? Lasse, nu er det game up, du så spiller, ikke? Jo. Hvad laver du, Ann? Jeg kan se min røv. Ja, jeg har lige så en finde fix der. Jeg kan også se min røv. Bubblebot. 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 Det kan være, at vi kommer forbi med fly, der lige pludselig valgte at gå nedad, som så opad. Det var som om den bare valgte at vende sig på hovedet, sådan at nedad det var op. Nej, opad det var ned, og ned det var op. Nej. Men det er også sådan, det er på et rigtigt fly. Når du trækker stangen tilbage, så flyver den opad. Når du trækker nedad, så flyver den nedad. Jamen sådan er det der vel op på kamel, er det ikke? Når du hiver Jo, i stangen. Men ikke, når du men ikke på trækker den kamel. forover. Kamel er det omvendt, nemlig. Men lige så var det... Der er et fly der. Ja, det er mit fly. Der Jeg ligger også valgte en at gå død nedad sådan. lige pludselig. Kasper, når du hiver i stangen, så flyver det fremover. Når du trækker i stangen, så flyver det bagover.
Han ved alt. Det kan. Det var franskmænd, da du brugte den her i 1. verdenskrig. Hvad er sådan en? Nej, den her, det er sgu da amerikaner, det kan du se på de der runde nogen der. Det her, det var franskmændene. Ja, Og vi men kan godt der det. er amerikanertegn på. Fedest, de gør det fransk, men det brugte amerikanerne. Nej, Hvad er det så? det der, det er det gamle franske. Ja. Og tyskerne, de var for det meste røde. Ja, sådan krydsagt. Og så havde de i stedet for 2 sæt vinger, altså I ved, I sidder på en sæt vinger, og så er der også en over jer. Men tyskerne, de havde 3 lag vinger. Det var først i sene krigen, der havde det. De havde også 2 vinger på hvert fly. Ja, i Hvorfor havde starten. man i, Men hvorfor havde man i 2 amerikanerne vinger og sådan her? franskmænd, de brugte altså samme flyver i 1. verdenskrig, fordi det var ikke... Jamen, de samarbejdede også. Kæmpe fly. Og det meste fly under 1. og 2. verdenskrig blev produceret i England. Jamen, det er ikke en, der kan flyve. Men da produktionen gik under derovre, og de ikke kunne følge med, så begyndte de at bygge motor i USA. Men det er fucking fedt, det, selvom der var ild i motoren, så landede de flyet alligevel. Ja, det er noget, du skal skyde sig selv. Hvorfor noget? Nu til dag, hvis der går ild i flyet eller sådan noget, Det var det for så et fly. springer de bare ud. Så er løbet De lige laver det for et fly. Hvad for et fly? Det er det flyver så snart. Hvad er det for et fly, flyver rundt i? Jeg kan godt lide den her karamel Jeg spørger civil. En karamel. Hvilken civil person flyver rundt med det her fly med kæmpe rulleguns? Jeg spørger, hvad for et fly flyver I rundt i? I en kamel. En kamel? Carmo. Det er et Camel. Det er sgu da ikke britisk, når vi lige har siddet og snakket om det. De blev bygget i England stadigvæk. De gjorde alle fly til dengang. Hvad laver du, Hvad Anne? laver du, Anne? Alle flymotorer blev bygget i England under krigene. Der er en karamel nedenunder os. En af jer hopper ud. Karamel. Kun en af jer. Jeg tager den. Karamel. Om det er da ikke den rigtige hedder. Det er næsten garanteret i hvert fald. Nå, Kasper, du skal lidt op i luften, hvis jeg skal uddække. Jeg synes, Kasper blev helt stille. Hans mic slukkede også. Her er det, ja. Jeg døde. Anne, du bliver stadig reddet mig. Anne, du bliver stadig reddet mig. Anne, du er virkelig. Anne, du kan skynde dig og redde mig, hvis du lander. Jeg giver snart op. Jeg kan stadig save, Anne. Du er faktisk landet. Karamel, det er ikke engang en standard del af Arma 2 og Arma 2 OA. Ja, det ved jeg godt. Det er derfor Overwatch. Ja. Fordi selvom på Armas hjemmeside, der har de nemlig kun Du skal ikke loot min bag. af storen der. I fik klappe svin. De der bloodbags, dem har jeg tænkt mig at bruge. Anden, du Jeg looter heller ikke din backpack, jeg looter dig. Anti-svin. Og kunne du ikke få ud af C-130, jeg var med i DC. Der kan være 92 passagerer på den. Hold da kæft. Men fandme der er en hel server med. Eller hvis F-35'erne, men det kunne da Du er fedt nok i det standen eller sådan noget, at folk kan blive smidt ud i den der. en Har du solgt ikke om dine ting C-130. Ja. Hvad? Ja, Hvad har du taget? det bare fuck up. Ingenting. Nå, jeg vil gerne hente sand. Ja, du har taget alle mine bloodbags. Oh shit. Jeg har ikke tid lige nu, Batter. Nej, det var sgu en DLC. En Carmel weapon. Ja, mit yndlingsspil her, så det må den ikke det går. Der er yndlingsting. Ramte jeg overhovedet ikke? Jo, prøv at se mit fly, der ryger. Okay. Pas, jeg kan ikke sætte manual fire på. Fuck af. Vi er inde på hjemmesiden her, Apache Camel, ikke? Altså det er bare sådan et sted, hvor de leger kameler ud. Fuck dig, Anne.
Jeg fik an. Fuck dig. Hvad, skal vi begynde at spille prop hunt med de andre, eller? Jeg kan ikke få det til at du. Jeg skal lade min far hente noget græs. Farmand, skal vi gå ind og spille zombies med de andre, eller? Jeg skal lade min far på arbejde, hvor det kommer bagefter. Spær dem altid 3 kvarter. Nej, Kasper ved, hvad jeg gjorde. han kom i kassen, eller? Fed svin. Han skulle spille